Der var engang en prinsesse. Prinsessen elskede at lave perleblade, og alle i hele kongeriget syntes, de var flotte. Hun solgte dem kun i prinsesseland, for hun turde ikke at sælge sine perleblader i store hyggelige troldeland. En dag gik hun en tur i eventyrskoven, og imens hun gik i sine egne tanker og samlede blomster, kom hun til at støde ind i troldekvinden. Prinsessen skreg op, men troldekvinden beroligheden. Bare rolig, min søde, jeg gør dig intet ondt, sagde troldekvinden. Troldekvinden havde derimod set prinsessens flotte perleblader og roste dem meget. Hun spurgte derfor prinsessen, hvorfor hun ikke eksporterede sine perleblader i Troldeland. Hvortil prinsessen svarede, at hun vidste ingenting om, hvordan man solgte perleblader på det store marked i Troldeland. Troldekvinden tilbød derfor at sælge perlebladerne i Troldeland for prinsessen, hvortil prinsessen svarede, jamen så skal du også selv lave dem, for jeg har simpelthen ikke tid til at lave så mange perleblader. Men du skal altså huske, at det er dig, som producerer og sælger dem, og kun dig. Det sagde troldekvinden ja til, og de aftalte derfor, at troldekvinden fik alle rettigheder til at producere perlepladerne. Da prinsessen kom hjem, fortalte hun stolt og glad om sin oplevelse til dronningen. Mor, jeg har lavet en aftale med troldekvinden om licensproduktion. Du ved, præcis ligesom Royal Unibrew. På den måde får jeg adgang til det vanskelige marked, som Troldeland er, men der er også kun en lille bitte risiko for mig, når jeg skal sælge mine perleplader. Jeg har modtaget en royalty af troldekvinden, som bliver beregnet ud fra den mængde, troldekvinden producerer. Og selvom dronningen var glad på prinsessens vegne, var hun meget skeptisk. Jamen lille skat, er du da ikke bange for, at troldekvinden enten ødelægger dine flotte perleplader, eller hun helt overtager din produktion? Det er altså en af risikoerne ved det her. Du har jo ingen mulighed for at vide, hvordan hun producerer dine perleplader. Og det er rigtig skidt for din værdikæde. Jeg vil altså anbefale dig, at du vil benytte dig af franchising i stedet. Ved du, hvad det betyder? Prinsessen rystede på hovedet. Det betyder, at du helt selv kan stille et forretningssystem til rådighed. Det kan du gøre på 3 forskellige måder. Enten kan du gøre ligesom hjemmeis. Jeg elsker is, afbrød prinsessen. Ja, det er fint, skat, men nu skal du lige lytte til, hvad mor siger. Hjemmeis benytter sig af produktfranchising, så franchise-tager får eneret til distributionen i et særligt geografisk område. Det vil altså sige, at troldkvinden kan sælge dine produkter i Troldeland. Det synes jeg, du skal gøre. Det synes prinsessen var en god idé, så hun gik stolt videre i slottet, indtil hun mødte sin far, kongen. Far, jeg har en aftale med troldkvinden i Troldeland, men det betyder, at hun producerer mine perleplader, og så må hun kun sælge dem i Troldeland. Selvom kongen var glad på prinsessens vegne, var han meget skeptisk. Jamen lille skat, er det ikke meget smartere, hvis du benytter dig af varemærke-franchising? Du ved, ligesom tøjeksperten. Så kan troldkvinden også få lov til at producere, sælge, distribuere og markedsføre dit produkt. Det synes prinsessen lød som en god idé. Hun gik videre, nu hvor hun havde besluttet sig for, at hun ville eksportere til Troldeland ved at benytte sig af varemærke-franchising. Mens hun gik rundt på slottet, stødte hun ind i tjenestepigen. Tjenestepige, nu skal du høre, jeg har fået den bedste aftale med troldekvinden i Troldeland, så hun producerer og sælger mine perleplader som varemærke-franchising. Selvom tjenestepigen var glad på prinsessen vejen, var hun meget skeptisk. Jamen min lille skat, tror du ikke det vil være bedre, hvis du benytter dig af systemfranchising? Det er det Pizza Hut gør. Her overdrager du altså hele din forretningsidé til troldekvinden. Nu har du selv prøvet at udføre din idé her i Prinsesseland, så kan du lave en manual til troldekvinden, så hun kan gøre præcis, hvad du gør, når det kommer til markedsføring, uddannelse, økonomistyring, indkøb og i det hele taget dit salg. Du får det altså hele med her, og du skal bare fortælle troldkvinden, hvad hun skal gøre. Prinsessen var fuldstændig vildrede efter at have snakket med så mange mennesker og lavet så mange forretningsplaner. Hun vidste ikke, om hun skulle vælge at benytte sig af licensproduktion eller franchising. Og hvis hun endelig måtte benytte sig af franchising, hvilken type skulle hun så vælge? På den ene side gav franchising hende kontrol over hendes idé med hendes perleplader, og hun kunne få et rigtig godt arbejdsforhold til troldkvinden. Men det krævede altså, at prinsessen havde en masse guldmønter i den kongelige bank, og hun bare lavede en lille ting forkert, kunne give en dårlig omtale af hendes perleplader. Hvordan skulle hun så få dem solgt? Prinsessen var ked og fortvivlet, og hun var så meget i tvivl. Du er vist faldet i søvn, så må vi fortsætte eventyret i godmorgen. Godnat.